Helemans bog, kapitel 11. Nefi overtaler herren til at give dem hungersnød i stedet for krig. Mange mennesker omkommer. De omvender sig, og Nefi bønfalder herren om regn. Nefi og Lehi modtager mange åbenbaringer. Gadiantonrøverne etablerer sig i landet omkring år 20-6 før Kristus. At se. Det skete i det 72. 20. år af dommernes regeringstid, at stridighederne tog til. Således at der var krige overalt i hele landet, blandt hele Nefis folk. Og det var denne hemmelige bande af røvere, som videreførte dette ødelæggelsens og ugudlighedens værk. Og denne krig varede hele det år, og i det 73. 20. år varede den også ved. Og det skete, at i det år anråbte Nefi herren og sagde, O herre, tillad ikke, at dette folk skal blive udryddet ved sværet, men, O herre, lad dig hellere blive hungersnød i landet, til at vække dem til erindring om herren deres Gud, så vil de måske omvende sig og vende sig til dig. Og således blev det gjort i overensstemmelse med Nefis ord. Og der blev stor hungersnød i landet blandt hele Nefis folk. Og således fortsatte hungersnøden i det 74. 20. år, og ødelæggelsesværket hørte op ved sværet, men blev hårdt ved hungersnød. Og dette ødelæggelsesværk fortsatte også i det 75. 20. år for jorden blev slået, så den var tør og ikke frembragte korn i kornets tid, og al jorden blev slået blandt lamanitterne, såvel som blandt nefitterne, så de blev slået, så de omkom i tusindvis i de mere ugudelige dele af landet. Og det skete, at folket så, at de var ved at omkomme på grund af hungersnøden, og de begyndte at erindre Herren deres Gud, og de begyndte at erindre Nefis ord. Og folket begyndte at bønfalde deres overdommere og ledere om, at de skulle sige til Nefi, Se, vi ved, at du er en Guds mand. Anrå derfor Herren, vor Gud, om at bortvende denne hungersnød fra os, så ikke alle de ord, som du har talt, angående vor udryddelse, skal gå i opfyldelse. Og det skete, at dommerne talte til Nefi i overensstemmelse med de ord, som var blevet ønsket. Og det skete, at da Nefi så, at folket havde omvendt sig og ydmyget sig i sæk, anråbte han igen herren og sagde, O herre, se, dette folk omvender sig, og de har faret i Antons bande ud af deres midte, således at de er blevet udslettet og de har skjult deres hemmelige planer i jorden. Se, o oh Herre, vil du bortvende din vrede på grund af denne deres ydmyghed og lade din vrede være tilfredsstillet ved udrydelsen af disse ugudelige mennesker, som du allerede har udryddet. O oh Herre, vil du bortvende din vrede? Ja, din rasende vrede og foranledige, at denne hungersnød hører op i dette land. O herre, vil du lytte til mig, og foranledige, at det må blive gjort i overensstemmelse med mine ord, og sende regn ned på jordens overflade, så hun kan frembringe sin frugt og sit korn i kornets tid. O herre, du lyttede til mine ord, da jeg sagde, lad der blive en hungersnød så sværets pest kan høre op. Og jeg ved, at du også på dette tidspunkt vil lytte til mine ord, for du sagde, hvis dette folk omvender sig, vil jeg skåne dem. Ja, o oh herre, og du ser, at de har omvendt sig, på grund af den hungersnød og den pest og ødelæggelse, som er kommet over dem. Og se, o oh herre, vil du bortvende din vrede, og igen prøve, om de vil tjene dig. Og hvis så er, o herre, kan du velsigne dem ifølge dine ord, som du har sagt. Og det skete, at herren i det 76. 20. år bortvendte sin vrede fra folket, og foranledige, at der faldt regn på jorden, således at hun frembragte sin frugt i frugtens tid. Og det skete, at hun frembragte sit korn i kornets tid. Og se, folket frydte sig og priste Gud, og hele landets overflade var fyldt af fryd, og de forsøgte ikke mere at slå Nefi ihjel, men de agtede ham som en stor profet og en gudsmand, som var blevet givet magt og myndighed af Gud. Og se, Lehi, hans bror, stod ikke det mindste tilbage, for ham med hensyn til det, der hører til retfærdighed. Og således skete det, at Nefis folk igen begyndte at have fremgang i landet, og begyndte at opbygge deres øde steder, og begyndte at gøre sig og sprede sig, indtil de dækkede hele landets overflade, både mod nord og mod syd, fra det vestlige hav til det østlige hav. Og det skete, at det 76. 20. år endte i fred, og det 77. 20. år begyndte i fred, og kirken bredte sig over hele landets overflade, og størstedelen af folket, både nefitterne og lamanitterne, tilhørte kirken, og de havde overordentlig stor fred i landet, og således endte det 77. 20. år. Og de havde også fred i det 78. 20. år, bortset fra nogle få stridigheder, angående de lærepunkter, som var blevet fremsat af profeterne. Og i det 79. 20. år opstod der meget strid, men det skete, at Nefi og Lehi og mange af deres brødre, som kendte til de sande lærepunkter, for de fik daglig mange åbenbaringer, de prædikede, derfor for folket, således at de gjorde en ende på deres strid i det selv samme år. Og det skete, at der i det 80. 20. år af den periode, hvor dommerne regerede over Nefis folk, var et vist antal af dem, som havde skilt sig ud fra Nefis folk, og som nogle år forinden var gået over til Lamanitterne og havde påtaget sig navnet Lamanitter, og også et vist antal, som var virkelig efterkommere af laminitterne, som blev ophisset til vrede af dem, eller af dem, der havde skilt sig ud. Derfor påbegyndte de en krig mod deres brødre. Og de begik mor og plyndrede, og så trak de sig tilbage til bjergene og ud i ørkenen og til hemmelige steder, og de skjulte sig, så de ikke kunne blive opdaget og modtog dagligt en forøgelse til deres antal, i og med at nogen skældte sig ud og tog ud til dem. Og således blev de med tiden, ja inden for et tidsrum af ikke mange år, en overordentlig stor bande af røvere, og de fandt frem til alle Gatti Antons hemmelige planer, og således blev de Gadiantons Antons røvere. Se nu, disse røvere anrettede stor skade. Ja, en dog stor ødelæggelse blandt Nefis folk og også blandt det lamanitiske folk. Og det skete, at det blev nødvendigt, at der blev sat en stopper for dette ødelæggelsesværk. Derfor sendte de en her af stærke mænd ud i ørkenen og op i bjergene for at finde frem til denne røverbande og udrydde dem. Og se, det skete i det selv samme år, at de blev drevet tilbage helt til deres egne lande. Og således endte det 80'ens 20. år af den periode, hvor dommerne regerede over Nefis folk. Og det skete i begyndelsen af det 81'ens 20. år, at de igen drog ud mod denne røverbande og slog mange ihjel. Og de blev også selv hjemsøgt af stor udryddelse. Og de blev igen nødt til at vende tilbage fra ørken og fra bjergene til deres egne lande på grund af det overordentligt store antal af disse røvere, som oversvømmede bjergene og ørken. Og det skete, at således endte dette år, og røverne blev stadig flere og voksede sig stærke i en sådan grad, at de trodsede Nefiternes og også Lamaniternes samlede herre, og de forårsagede, at der kom stor frygt over folket på hele landets overflade ja, for de hjemsøgte mange dele af landet og forvoldte store ødelæggelser mod dem. Ja, de dræbte mange og førte andre ud i ørkenen som fanger. Ja, i særdeleshed deres kvinder og deres børn. Se, dette store onde, som ramte folket på grund af deres ugudlighed, vagte dem igen til erindring om Herren, deres Gud. Og således endte det 81. 20. år af dommernes regeringstid, og i det 82. 20. år begyndte de igen at glemme Herren deres Gud, og i det 83. 20. år begyndte de at vokse sig stærke i ugudelighed, og i det 84. 20. år forbedrede de sig ikke, og det skete i det 85. 20. år, at de voksede sig stærkere og stærkere i deres stolthed og i deres ugudelighed, og således var de igen ved at blive modne til undergang. Og således endte det 85. 20. år.